TT Games, LEGO og WB Games. Hej, det er Max, den bliver velkommen til LEGO Harry Potter. Det her bliver optaget en tidlig søndag morgen, men jeg ved nok ikke lige, hvornår det kommer ud. Og det er Harry Potter søndag, som jeg lige selv lavede i dag, men nu videoen her. Og det er computerversionen, og ja, nu det. Jeg døber Harry James Potter. Siger bare, at der er mange flere breve i filmen. Lad magien begynde af den første bane. Og det her bliver ikke en 100% let's play, så jeg bare. Og det kan godt være stille, det er fordi jeg er lidt træt, fordi det er jo stadig tidligere om morgenen. Kan I måske også høre på min stemme. Ja. Hmm.
Det er det mærkeligste sted at gøre. Det er det mærkeligste, det er den mærkeligste ting at gøre på sit arbejde. Bare så I ved, Hagrid kan ikke lide de ture. Vi skal en tur helt over. Oh, så. Nej, okay. Så er det. Hvor vi skal hen nu, hvis I altid ikke har set Harry Potter før. Det er jo sådan, de mødte Hermione. Ahem!
Hvad var nu, Winsley? Gryffindor! Slytherin! Gryffindor! Jeg behøver ikke spøgelserne til at komme rundt. Jeg kender nemlig vejen selv. Den her vej. Ja. Første dag. Der er to for Ravenclaw og en for Hufflepuff. Nå ja. Thank you.
Wingardium Leviosa er lært. Og nu er det her eller helgens aften i Harry Potter spil. Altså i det her spil. Så er det helt sikkert eller helgens aften. Jeg tror lige der, fordi det her kommer faktisk til at bruge i et jeg sagde ja, det er allerhelgen sagt, og der er en helt masse græskar. Ej, jeg tror, det passer bedre med Harry Potter søndag om lørdag i stedet for. Så det bliver Harry Potter lørdag, selvom det er en søndag i dag. Åh, den besværgelse har jeg ikke nu, så det kan jeg ikke, og det gider jeg heller ikke. Huh?
bør han dø. Eller besvimet, rettere sagt. Nu skal vi sikkert lære en anden besværgelse. Det er sikkert lige vi skal lære eller sådan noget. Ellers skal vi have elixir. Det er nok elixir, tror jeg. Ja, jeg tror jeg nok det er elixir. Ja, det er nok elixir. Nej, det er Lumos. Ja! Ikke lige nu, jeg sidder og optager! Hun gør tilbage. Så skal vi videre i Lego Harry Potter. Vi har lige haft Lumos. Eller vi har lige lært Lumos. Så nu går jeg ud fra, at vi skal... Ja, vi skal have elixir. Elixir-team. Yeah.
Jeg får heller ikke alle figurer eller alle ægte troldmænd eller alle guldklodser. Det har også fået lige nok 20% eller sådan noget. Jeg har bare sådan en vane med at skifte til den person, jeg bedst kan lide i spillet. Styrke elixir er der. Vi skal have botanik, tror jeg nok. Ja, jeg tror nok, vi skal have botanik. Ja, vi skal have botanik. Okay.